Og det er så der, hvor han lige har kørt nedad. Er du klar til at løbe? Ja, der er ikke andre nu, så vi må gerne. Ja, men det er fordi, at vi har der. Ja, du kan bare følge de badekar, der er. Ja, følg sporene. Det er smadret godt. Elias, du skal bare køre udenom dem, du behøver ikke at køre igennem. Jamen, så gør du bare, hvad du vil. Så skal man... Ej, så bliver vi nok nødt til at bukke sig rigtig meget ned for at komme igennem. Ja, men den der sad fladet bare rigtig langt nede. Ja, den ser også svær ud. Ja. Skal vi så ikke bare hoppe den over og tage ned til den næste? Ja, det tror jeg. Fordi den ser god ud. Wow, og så kommer du i mål. Skal vi lige se vinderen? Tada! Sådan, har du optaget? Yes. Oda! Hvad gør vi så? Smager godt. Hvor er du hurtigt op igen? Ja. Yes. Prøv lige at vente til han er kørt igennem. Prøv lige at vente til de der er kørt igennem, ikke? Ej, nu må du gerne køre. Jeg tror ikke, de er klar endnu derinde i huset. Kom bare. Skal jeg vise dig det? Nej, det kan vi gøre en anden i morgen, ikke? Nej, den tager jeg ikke. Nej, okay, så tag den næste. Ja, den tager jeg. Det er dem, jeg altid godt kan lide. Ja. Jamen det er jo fordi, det gør man når det løber konkurrencer, så skal man køre forbi dem. Så skal man ikke køre igennem. Wow, det var en af de svære. Og det var den der væltede der før. Nu har du bare helt styr på det. Ja, så tag den næste. Og her kommer han mod mål. Wow! Yippie! Han klarede det. Okay, skal vi køre over til ham med svampen på næsen? Okay. Ej, skal vi ikke bare tage hjem?
Ja.